ved at gøre sig klar. Der er kun 10 sekunder til start. Verdens bedste racerkører holder allerede ved startlinjen. Tilskuerpladserne syder af spænding. Mekanikerne har alt klart i depoterne. Og nu sker det! Starten er gået! Byg din egen Lego racerbane. Jeg er flink. Jeg er flat. Vila dig. Hvor klokken er. När vi står så här klockan 9 är. Du det också lär att det längdats är. Flickflack, en barnklocka från Schweiz. Trollmannens store lille verden, der han stadig tar på seg livsfarlige, heltemodige oppdrag. Action, eventyr og spenning med den lille trollmannen, lørdag morgen, her på treeren.